Nej, det var ikke så meget af det. Jeg tror ikke, det er live. Det var ikke sikkert, det var det samme på hendes telefon som på min. Skal vi prøve? 1, 2. Så er jeg. Hvem skal give dig morgen mad på sengen? Hvem skal vaske tøjet? Hvem skal skifte blæ? Og hvem skal salte gruse feje for din dør? En lov besæt. Hender du en anden? Får du dig en ven? Skal du ligge i min side? Ja, det har vi kendt. Og går det ligesom sidst, så ved jeg godt, hvor I skal hen. Lad os se jer sammen. Du har fået fri, og I står og smiler lykkeligt på et garbro. I danser til trafikken, vi friser på din. Symfoni, og det driver mig til vandet denne.